jab-pres, det der kropsstød. Ikke glem dem. Og det er dejligt, et tud til hovedet, sådan og så gå ned og slå der på kroppen ned pragtfuldt. Og den der hook. Meget fint. Godt plads det. Godt med luft. Det er din omgang. Det er din omgang. Det er din omgang. Det må vi ikke være uenige mellem i. Det var en god omgang, eller en lægge ud med. Ikke voldsomt, men fornuftig boks. Anden omgang. Og Allan Vester altså fornuftig fra start. Måske med et lille bitte plus. Tæt på Emanuel Burton. 3 gange har han været sat op til en titelkamp med Shane Mosley. Men det er blevet aflyst. Og man kan sige, sådan at den, der har noget at tabe i aften, det er Burton. Helt klart. Han ligger jo rimelig lun placeret på IBF's rangliste. Den sidste jeg så, mener jeg, han var nummer 5 på. Ja. Og det er jo rimelig godt. Og så står du godt til en titelkamp, men de giver dig til gengæld heller ikke en titelkamp, før de er nødt til det. Før han bliver kaldt udfordrer og bliver... Det er ikke sådan en, man laver frivillig forsvar imod. Det ser meget smart ud, men rent faktisk scorer han ikke på det der. Der har han gode parader nu. Det gjorde til gengæld Allan Vester. Der er skraldmænd i ham. Ja. Og det er det, Allan Vester ikke skal ryge med på komedie. Og så får han en henstilling for at opføre sig sportsligt. Eller ikke opføre sig usportsligt. Han gjorde det også mod Søren Søndergaard. Måske knap så udfredet, men de kom ind imellem. Ja, der provokerer han vildt. Han siger til Allan, du kan ikke slå, siger han. Du kan ikke slå. Men Allan skal ikke gå ind og holde ham. Ja, det er godt. Ja, det er noget af det bedste, vi har set. Eller det er det bedste, vi har set, Allan Vester bokse i profkarrieren. Ja, okay. En omgang mere med en lille plus. Men jeg håner jo Allan. Let's stay him down, okay? Du skal kigge på den mand, og det er kun ham, det drejer sig om. Lige meget, hvad de folk råber, eller hvad de sker udenom. Kun ham, de skal løgne. Det var roligt, rigtig godt. Alt det der, han går og slår på Poirier, det er indesige, det er ingenting, det er intet der. Men du må ikke gå med og hjælpe mig i det der. Det er nok, som du har gjort her. Du er en stor. Og kommer han en bare endelig venlig spolere ham, nu må godt holde. Lad han gå og skubbe ombord kampen. Ham der har problemer, når han gør sådan. Ja, der mangler lige den sidste præcision, for at det rigtig var noget at tage. Altså kan et par gode kropstræffer der på Burton. Vi er i gang med tredje omgang. Round number 3. Og meldingen fra Burtons corner, eller hjørne her i tredje omgang, var ret enkelt. Just tear him down. Skal bare gå ud og nedbryde ham. Det er svært at se, hvad der var, men... Han havde ment, at han fik en skalle. Det var det, han ligesom skældte lidt ud af. Men han er hurtig på næverne, Burton.
Det er han. Han er meget hurtig på næverne, og det har imponeret alle, der har set ham træne op. Hvor hurtigt han slår over i serier. Meget godt, de der. Ja, men læg mærke til, hvordan han når lige at trække sig, så der ikke bliver noget bund i. Han har set dem komme og trækker sig lige en lille bitte smule. Så der ikke bliver nogen effekt i hvert fald. Gode træffer. Allan må ikke gå med ham ind og forsøge på at holde ham. Det bliver for farligt for ham. Allan bliver nødt til at forsøge på at bokse sin egen stil her. Der er jo også en grænse for, hvor meget kamplederen skal tillade op, for at det ikke kommer over og bliver for meget pjattet. Det er selvfølgelig en skøn sag, men man har set henstillinger på den slags. Ja, men de får rimelig lang snor, så længe de ikke siger noget. Altså, så længe han holder mund på det, så tror jeg, han får lov til det. Det er først, når han begynder at sige noget til Vester. Sådan, ja. Der er kommet en parade på, men... Men det er svært at bevare koncentrationen mod sådan en mand. Det er virkelig svært. Det er altså på den måde, han bokser. Og han gjorde det også